Thomas, først og fremmest velkommen til FC Roskilde. Tak skal du have. Du kommer til FC Roskilde på en lejeaftale, der løber for det næste halve år. Først og fremmest, det på omkring det her skifte? Jamen, det var på nuværende tidspunkt det mest optimale for mig, i og med, at jeg var skadet et stykke tid i sidste sæson, hvor jeg brækkede lægbenet og var lidt langt undervejs og kom tilbage og kom op i gear. Så det var vigtigt for mig i den her sæson at komme et sted hen, hvor jeg følte, der blev troet på mig, og at jeg havde mulighed for at komme til at spille forholdsvis fast. Selvfølgelig ved jeg godt, Frederik han er her og har gjort det rigtig godt den tid, han har været i FC Roskilde, og er en dygtig konkurrent. Og det var også en fortsat kommer til at være, når han kommer tilbage fra sin skade selvfølgelig. Men det var grunden til, at jeg kommer til, det var i forhåbning om at komme til at spille en masse minutter, så jeg kunne komme op på mit topniveau igen, som jeg ved, jeg har, og et godt niveau, når jeg endelig er oppe i gear. Men det kommer til at kræve nogle kampe endnu, før at jeg er helt deroppe, hvor jeg skal være. Ikke? Og klubben her ved jo godt, at jeg har skadet et stykke tid, ikke? Og man er godt på vej tilbage. Og det var de også indforstået med, inden jeg skiftede hertil. Ikke? Men jeg synes, jeg har fået vist mig godt frem, både i de træningskampe, jeg var med i, for inden jeg skrev under, og de uger, jeg trænede med, før at det blev til en endelig aftale. At jeg fik vist for, hvad jeg stod for, og hvad jeg kunne. Ikke? Og det var også nok også der, at derefter at aftalen blev lavet efter, at det gik fint i den periode, jeg var her trænet med og spillet træningskampene. Så det er på grund af din tidligere skade, at det kun er blevet til en aftale, der løber for de næste 6 måneder? Nej, det er det faktisk, det er det ikke. Det var, tror jeg, mere klubberne imellem, som blev enige om, at det kun skulle være en halvårig aftale. For jeg havde egentlig gerne set, at den var over et år. Ikke? Fordi jeg synes på en måde, at det er ærgerligt at skulle gå... Hvad skal man sige, gå til vinterpause og tilbage til Sydvestjylland og kun have gjort arbejdet halvt færdigt. Ikke? Og der kan jeg bedre lige at gøre tingene helt færdige over en hel sæson og så gøre status der. Men igen, ja, vi må tage den til vinter og så se, altså, hvor er vi henne, ikke? Og hvordan har mine præstationer været. Ikke? Og så må vi bare tage den derfra. Så det er ikke noget at gøre med skaden overhovedet. Det har det ikke. Hvordan lyder din målsætning så for de næste 6 måneder her i Roskilde? Jamen altså, det, nu kan jeg jo, altså, det er mere personligt, altså tænker jeg, altså modsætningen ved jeg godt for klubbens side af, at de gerne slutte i en bedste halvdel i første division, ikke? Er noget bedre end sidste sæson selvfølgelig, men personligt er det jo for at, hvad skal man sige, at spille så mange kampe som muligt, ikke? Det er jo målet for mig, ikke? At få så mange minutter i benene, og komme helt op i gear. Og få taget det ansvar på banen, som jeg ved, jeg kan, og til træning, som jeg ved også, at vi har brug for her. For det bliver en rigtig, rigtig svær halvsæson for os, for mit vedkommende på et tidspunkt. Og indtil vinter, nu ved jeg godt, at jeg ikke ved, om jeg er efter hvad hedder det, vinter. Men det er det, jeg kan bidrage med nu. Det er at tage en masse ansvar, bruge min rutine selvfølgelig, og hjælpe drengene så meget som overhovedet muligt i de kampe. For det bliver en svær første division i år, med mange gode hold og dygtige spillere. Også de klubber, som er rykket op for anden division, har virkelig rustet op, og vil gerne vise, at de er op for at blive. Ikke? Så det bliver svært. Så hvis alt flasker sig, så udelukker du bestemt ikke, at det kun er 6 måneder, du tilbringer i Roskilde? Nej, det udelukker jeg ikke. For i realiteten ville jeg jo gerne blive længere tid. Og det var også lidt det, jeg som jeg sagde før, ikke? At jeg vil gerne sige, at det var i hvert fald helt år. Ikke? Og jeg faldt rigtig godt til. Og der er jo et fantastisk omklædningsrum med masser af godt humør og en god drenge, og de kommer rigtig godt ud af hinanden. Ikke? Der er rigtig god harmoni derinde, ikke? Så det har været rimelig let at tilpasse sig hernede. Og det er jo super vigtigt. Nu kendte jeg selvfølgelig en del af spillerne i forvejen, det hjælper selvfølgelig også på det. Men det er bare vigtigt, når man kommer afsted hen, at man har det så godt i truppen, så hurtigt som muligt, så man falder let ind i tingene. Ikke kun med drengene rent personligt i omklædningsrummet, men også ude på banen. Det gør det noget nemmere. Perfekt.